Det jeg vil vise nu, det er 3's nye selvbetjeningsapp, som hedder Mit3, og vi springer login-fasen over og går direkte til startskærmen, hvor du kan se en oversigt over dit forbrug. De 4 vinyler, de viser henholdsvis dit taleforbrug, dine sms'er, din data og dine indholds- eller overtaxerede tjenester. Det man eksempelvis kan, det er, at man går ind og se, at den her kunde har valgt at købe billetter til DSB via sms. Og her har man så en oversigt over, hvor mange penge man har brugt på tjenesterne, og hvor mange billetter man har købt. Vi går tilbage, så vi går ind i tale, og se, at jeg har brugt 39 minutter ud af de 10 timer, jeg har til rådighed i mit abonnement. Jeg kan så gå et niveau yderligere ned og se, hvad er det for numre, jeg har ringet til, og hvornår og hvor lang tid har det været. Så der er en god detaljeringsgrad her. Dataforbrug kan jo være svært at vurdere, hvor meget data bruger man egentlig, specielt hvis man er begyndt at bruge streamingtjenester som Netflix og YouTube og musiktjenester osv. Men i appen her kan man gå ind i data, og så kan du se, at vi har 10 GB til rådighed i abonnementet. Jeg har kun brugt 125 megabyte, og oppe i hjørnet kan du se, at der er 12 dage tilbage i min regningsperiode. Så det vil sige, at jeg kan bare give den gas og forbruge løs uden at være bekymret. Det man også kan, det er, hvis man har behov for at ringe til kundeservice, så kan man trykke på hjælp. Så vil den så automatisk følge døgnets timer, og klokken den er nu 10.42. Vi kan se, at den markerer grøn, og det betyder, at der er en lille risiko for ventetid. Så vil man gerne ringe til kundeservice, så er det måske et meget godt tidspunkt at gøre det på nu. Og så klikker man sådan set bare her, og så ringer man op, hvis man gerne vil tale med kundeservice. Går vi over i det, der hedder top 10, jamen så filtrerer den på indgående eller udgående, på opkald eller sms'er, og på en måned eller en uge. Og det her, det vil så vise, at jeg den seneste måned har ringet 12 gange til ham, der hedder Moody, af 17 minutters varighed, og det er ham, jeg ringer mest til. Man kan se oppe i venstre hjørne, at der er et lille 3-logo, og det indikerer, at han er 3 kunder, og det vil sige, at hvis jeg har 3 til 3, så kan jeg ringe gratis til ham. Jeg kan også filtrere på udgående og se, hvem jeg har ringet mest til. I det her tilfælde er det Tina, og det andet var altså indgående opkald. Jeg kan også filtrere på sms'er og se, at det er altså Tina, som sender flest sms'er til mig. Og jeg sender sjovt nok også flest sms'er til Tina. Det var jo pudsigt. Over i udforsk-sektionen, der har man mulighed for at filtrere på en uge, en måneds data eller 6 måneders data. Nu har jeg valgt 1 måned, og det jeg ser her grafen, det er et døgn, det vil sige døgnets 24 timer, og hvornår på døgnet jeg ringer mest. Det er det, som grafen illustrerer. Jeg kan også tilføje sms'er, det er den gule, som viser, at jeg sms'er en del sidst på døgnet, og data er den blå, der kan man se, hvornår på døgnet bruger jeg min telefon mest som data. Trykker jeg på historik oppe i højre hjørne, jamen så har jeg mulighed for at se, hvordan har mit forbrug udviklet sig herude i den venstre side, på henholdsvis tale, sms og data. Og over i den højre side, der illustrerer det, hvordan mit forbrug det er på en måned i forhold til gennemsnittet af 3's kunder. Så det vil sige, at en gennemsnitlig bruger i 3 bruger 162 minutter på en måned. Der er jeg væsentligt over, jeg bruger 404, og så fremdeles på de forskellige poster. Så det er egentlig meget interessant, lidt nørdet måske, men sjovt at lege med data og se, hvad bruger man, hvor meget i forhold til den gennemsnitlige kunde, og hvornår på døgnet bruger man det. Hvis jeg skal prøve at vise regninger, så skifter jeg lige telefon her og går over til en Android. Og hvis jeg trykker regninger hernede, jamen så får jeg en oversigt over de seneste 6 måneders fakturer. Og der kan man se, at der er en, der stikker ud. Så hvis man er nervøs for, hvorfor skal jeg lige pludselig betale ekstraordinært mange penge i den her måned, jamen så har man mulighed for at klikke pdf'en frem og hente regningen frem fra den pågældende måned. Den kommer her, og så kan jeg scrolle ned og zoome. Og jeg kan se, at i det her tilfælde, jamen det er fordi, jeg har haft behov for at få min telefon repareret. Det har kostet 1.500 kroner i det her tilfælde, og derfor så er min regning ekstraordinær i den her måned. Men ellers ser mit forbrug sådan rimelig stabilt ud. Så det giver en god oversigt og en tryghed i forhold til, hvordan dit forbrug det udvikler sig.